Hej så, og velkommen til den her video. I dag har vi endnu en video som Johan her, og hans Insta vil være i beskrivelsen. I dag rater vi altså dagligvarebutikker her. Ja, lad os bare starte ud med Aldi. Den er her så ikke mere, men lad os bare eller den er nok nogle steder stadig. Men ikke der, hvor vi er. Goated. Den er goated. Hvorfor den er goated? Ja, hvis jeg kender den, så ved I det. Altså, det kommer nok an på, hvor den er lokaliseret i forhold til, hvor man bor. Fordi jeg vil helt klart sige, at Aldi, var jo han viste nogle typer, vi går sjældent i Aldi, men når den så går i Aldi, ikke? Så er det godt. Så bliver der, og det er altid, det er altid en sommerdag, og de har sådan nogle nice ting. Igen, så har de også de har jo også det her med, at de har ikke alt. Altså, der hvor vores Aldi, den havde ikke sodavandståser, tror jeg det var. Men plus, altså, så var der altså også Krøder Martin. Ja, Krøder Martin. Han må man heller ikke glemme. Ja. Han var god til at skabe stemninger i butikken og sådan noget der. Og så har vi Bilka. Den er ret. Og så har vi også en ret sjov historie med Aldi også, men den kan vi ikke lige fortælle. Ja, okay, Bilka, den er ret main character, lidt spændende. Ja. Der synes jeg også, den skal op i goated, fordi at det er jo basically en dansk Walmart. Ja, og så er de også billige, han også med drengerøv. Ja, altså der er alt i Bilka, basically. Altså, og det er det også så stort jo. Ja. Så 100% der. Ja. Altså, by the way, Superbrusen og Dagligbrusen, Dagligbrusen... Og Fakta og min købmand og Menu, det ligger vel som en under 365. Ja. Skal vi så tage 65? 365 godt, den er med midt. Den er rigtig midt. Altså, den er midt. Jeg siger det bare. Jeg er lidt tvivl om Menu, de har. Menu, ikke også? Det skal i hvert fald op... Det skal op i toppen, synes jeg. Men helt klart... Det synes jeg også. 365, ikke? Det er virkelig en rodebutik. Det er virkelig en rodebutik, og den er midt, og så er det kun godt, når der nogle gange er... Ja, den her har nogle gange gode tilbud. Den har tit gode tilbud, vil jeg sige. Ja. Hvilke butikker er det her? Er det Dagligbrusen, Fakta? Ja, bare lad være med at smide de andre på. Ja. Så er det Føtex. Den er der jo ikke rigtig længere, men altså dengang var der, det var godet. Jeg har aldrig været i en Føtex. Altså, vi kan bare sende på midten. Er det ikke ligesom Bilka egentlig? Nej, den er måske min go-to. Ja, måske den der har nogle gange gode tilbud. Okay. Nok bare foran her. Nej, men den skal da være bedre end Coop 365. Det... Ja, så smid den op min go-to-butik. Ja, lad os bare lige ændre den her. God, måske. Ja. Nej, Føtex, det skulle da også ind under 360, tror jeg. Er det? Tror jeg. Skal vi bare sige, den er god? Ja. Så har vi Irma. Den lukker jo. Jeg har ikke været så meget i den, men... Nej, altså, de har rimelig drengerøv ting. Det var lidt midt. Det var også lidt midt. Lad os være. Ja, så er der Kvickly. Det er kraftigt en lorte. Det er fandme en lortebik. Det kan vi også godt sige. Bare en lorte. Sang halsbål. Den skal derned. Hvorfor er den lort? Bro, det er Kvickly. Du kan ikke sige til mig, den der ikke den kunne være bedre. Den ikke er snæsket. Den kunne være bedre. Den ikke er snæsket. Den kunne være bedre. Ej, okay, jo. Nej, den er faktisk helt... Jeg købte en gang en af de der... Mario, han købte en gang en af de der... hvad var det nu, det hed? En roadfish, han kom dagen efter. Altså, letkøb, har du nogensinde været i den? Nej, det vil jeg ikke smide på bålet. Hvor findes den henne? Jeg ved ikke, hvordan. Du må godt købe kommentarer, hvis der er... Midt. Ej, den er sgu da ikke. Ja, Lille, det har kraften nogen for at til. Bro, de har kage på dås. Ja, nej, det er kraften, du er helt det. Lubia, den har aldrig været i. Jeg ved eller ikke. Det er sikkert sådan, det kan topgården ud. Menu, den skal vi... Jeg synes, den er helt op, fordi du kan... De har en slagter, altså. Ja, min købmand, det skal man også bare brænde. Det er en lortebiks, det siger jeg bare. Det er sådan... Godt siger, de er altid gode tilbud. Godt siger, ja. Sammen med Rema, ja. Det er, nej, ja, altså. Måske skal den herned. Ja. Og så sparer ikke også. De kan bare finde ud af det, de kan spare det også lidt, det kan være her til. Man sparer ikke en skid. Den er bedre end min Brusen, det er godet. Ja, meget sjældent ud af en. Ej, Brusen, det kan du aldrig gå galt med. Ja. Hvorfor? Det er god. Hvorfor? Der blev presset, hva'? Hvad for noget? Hvorfor er den god? Altså den der de har i Vemløb også, det er altså nogle fede medarbejdere de har, og det er altså en meget fin butik. Ja. Og det var det for den der videochat. Som vi kan se her, så har vi altså nogle videoer, så har vi nogle butikker her. Bilka, Aldi, Menu og Brugsen. Superbrugsen. Det er helt oppe i toppen her.
Så har vi Rema, Netto, Føtex, det er gode butikker. Så har vi hernede Irma, Dagligbrugsen, Fakta, de har nogle gange nogle gode tilbud. Så den kunne være bedre, det er Spar. Og så har vi også brændt lortet på Sankt Hansbålet. Det er min købmand. Kvickly, Letkøb, Lubia. Men de her to, dem har vi aldrig været i. Så Jeg synes ikke, sådan, at de to går noget. det kunne godt være, at de er måske bedre, men vi ved det ikke helt. Det var det for den her video. Vi ses i næste.